Halløjsa alle sammen. Det her, det bliver den første YouTube-video, efter at jeg har fået købt noget ordentligt grej til nu at kunne filme med ordentlig lyd, ordentlig billedkvalitet, og nu kunne tage, YouTube-kanalen her med videre i mit rejseunivers. Det er jo sådan, at indtil videre har det jo primært været Instagram-videoer, Facebook-videoer og så senest også TikTok-videoer, men jeg har valgt, at jeg vil til at begynde at fokusere noget mere på os at lave de her YouTube-videoer. Og så kan man sige, jamen hvad er det YouTube-videoerne, de så kommer til at kunne frem for Instagram-videoerne og omvendt. Og det er sådan, at her på YouTube'en, der kommer det til at være lidt mere hverdagsvideoer. Det kommer også til at være videoer, hvor man ser lidt med, hvad der egentlig er behind the scenes af mine Instagram-videoer, mine Facebook-videoer, mine TikTok-videoer. Så det kommer til at være sådan lidt mere det hele, man kommer til at se her på YouTube'en, i stedet for kun de her små korte klip på 30 sekunder osv. på Instagram, som vi jo allerede har overskrevet nu for længst. Og så kan man sige, hvad skal den allerførste YouTube-video så handle om? Og det er sådan, jeg har lige købt det her GoPro 12, som jeg filmer med nu, og jeg har lige fået sat mikrofonen op og det hele, så jeg håber virkelig, at der er god lyd på nu. Og nu er det sådan, at jeg står her og skal til Norge i morgen tidlig, og jeg venter på, at chefen, min kæreste, hun kommer hjem. Hun har fri her om et par timer. Men jeg har faktisk købt en lille gave til hende, inden vi skal afsted. Bare sådan en lidt, vær sød-agtig gave. Så jeg starter lige der, sådan her. Lige hæve den lidt. Jeg skal lige lære det her YouTube, ja. Jeg skal have givet hende en gave til, når hun kommer hjem. Og det jeg har købt til hende, det er, at jeg har købt en kasse energidrik. En kasse Monster, fordi jeg ved, hun elsker dem her. Og så har jeg købt en hyggelig lille, det er det ikke, sådan en lidt oversized t-shirts, hvor der står på Naptime is my happy hour. Og det er fordi chefen, hun kan godt lide at få en lille powernaps en gang imellem. Noget jeg faktisk kunne lære noget af også at gøre en gang imellem, men det kan være at jeg kan det nu. Og så har jeg købt en æske chokolade også til hende, som hun også skal have, hvor jeg faktisk lige kan skrive en lille hilsen på, så det vil jeg lige gøre med det samme. Se her. Skriver vi lige en lille hilsen her på. Så er der skrevet en sød lille hilsen til hende. Og vi skal selvfølgelig også pakke det ind. Det er jo så det næste. Og der skal vi bruge en saks. Og det er lige netop sådan noget som det her, jeg står og laver nu. Som jeg vil til at lave på YouTube. De her lidt mere hverdagsting, som der er indimellem. Fordi på Instagram lige nu, der vil jeg bare have vist, at jeg sidder ved at åbne GoPro-kameraet op. Og ved at forberede det sidste til rejsen til Norge i morgen. Men alt det her indimellem, som jeg sidder og laver nu, det ser man jo ikke rigtigt på, på Instagram, fordi det er for svært at filme alt simpelthen. Men det tænker jeg vil prøve her på YouTube, simpelthen at gå lidt mere i dybden med tingene, end jeg gør på Instagram. Og så kan man selvfølgelig altid hoppe derind for os at få inspiration til rejserne og billederne og alle de ting, jeg kan lave derinde. Men jeg er lidt sent ude med den her YouTube, og jeg har gået nu og overvejet det i halvanden år eller sådan et eller andet, har jeg gået hele tiden og snakket om det. Og så var det så, at Christine, hun sagde, Christine Gry, hun sagde her faktisk i dag, sådan, at nu skal du fandme også gøre det, så nu får du købt kameraet, du får købt mikrofonen, og du får købt alt det der, sådan du kan gøre det, tripoden og alt det der, det står på. Og det har jeg gjort nu. Så nu er jeg jo ligesom i gang, og nu er vi jo totalt i gang med at lave blogger-video her, hvor vi står og skal til at pakke. Står vi her. Jeg er allerede begyndt at sige vi. Jeg står her og skal til at lave den her pakke, og jeg kan overhovedet ikke finde ud af at pakke sådan noget herinde. Jeg kan allerede se nu, det bliver ikke kønt det her. Pakker, så er vi klar til at skal til Norge. Og mens jeg står her og ved at pakke ind til inden vi skal til Norge, kan vi allerede se nu, at det her ikke er stort nok. Ja. Længere. Nej, jeg har heller ikke noget tape, det har jeg glemt. Det her, det er grunden til, hvis der er nogle kvinder, der ser med her, hvorfor det er, at vi mænd nogle gange godt kan lige bare gå ind og få pakket gaverne ind inden. Det er for netop at stå og undgå det her, som jeg lige har fanget mig selv i nu. Det er jo så den allerførste YouTube-video, der kommer i en lang serie nu af mange YouTube-videoer forhåbentlig.
Det er altså den her gave her til chefen. Så den næste video, der kommer efter det her, det er jo forhåbentlig, at jeg kan klippe en lille video sammen af vores tur til Norge nu her. Men lad os nu lige holde fokus på, på det her, jeg har gang i. Husk lov for, at man er vant til at stå foran kameraet lige nu, når man fucker det her så meget op. Det kunne man have klippet så mange gange anderledes, så det havde set ud, som om jeg havde styr på det her. Men det er også det pointen er med det her YouTube. Det er netop, at det jo ikke bare skal være et eller andet glansbillede. Det er Instagram sgu heller ikke. Den viser også oprigtige tingene. Men YouTuben her, der har jeg muligheden for at bruge lidt mere tid på tingene. I morgen der rejser vi jo afsted i morgen tidlig til Norge. Vi skal op til Kristiansand og bo i en noget der hedder Trætophytter Kristiansand. Det er noget vi er inviteret op til. Vi skal lave noget foto deroppe for dem. Og imens vi skal det, så får vi lov til bare at nyde stedet. Og det er med lækkert, fordi det er nogle ret peberede hytter dem der. Vi havde ikke råd til selv at skulle betale for at komme derop, hvis det var. Jeg tror de koster lige knap 5.000 i døgnet. Men det koster lige knap 5.000 i døgnet at have sådan en hytte. Det er måske lige crazy nok for en almindelig løn. Jeg glæder mig til at skal derop, og vi skal fiske deroppe. Det bliver også lækkert. Efter det så tager vi faktisk hjem til Danmark igen. Og er i en uge, inden vi tager til Norge igen. Og anden gang vi tager til Norge, så skal vi så helt op til nord for Polarcirklen. Det nordligste Norge, der findes. Op ved Finnmarken. Og der skal vi op og vandre med pult og slæde. Vi skal både til Korsika og vandre den der, hvad den hedder, den trailrute derovre. Helt over, tværs over Korsikas bjerge, 200 km ruten. Jeg kan ikke engang huske, hvad den hedder nu. Ej, hvor er det her bare så grimt pakket ind, altså. Bag den her gave her, det er, at jeg elsker hende, og jeg gerne vil vise hende, at jeg elsker hende, og derfor vil jeg gerne give hende en gave. Jeg tænker på hende. Det er det handler om. Der til sommer, og vi skal til Albanien og gå Peaks of the Balkans, hvor vi ligesom krydser ind igennem Albanien og Montenegro og Kosovo. Og jeg er altså bare et eller andet ved at sidde og skrive noget, når man, altså det der med at skrive noget i hånden, det kan et eller andet, og det ved jeg også betyder noget for hende. Hun elsker det, og det kan jeg godt forstå, fordi det er altså lidt mere personligt, når det bare bliver skrevet på nettet, uanset om man skriver det på Facebook, eller man skriver det på Instagram, eller TikTok, eller hvad man skriver det i en messengerbesked, eller andet. Et håndskrevet brev med sin pæneste, grimmeste håndskrift. Det kan altså et eller andet. Nu skal jeg skrive det her færdigt. Så er der simpelthen en lille gave her til hende, når hun kommer hjem fra arbejde. Så den vil jeg stille her nu. Og så glæder jeg mig til, at vi i morgen skal afsted på vores næste rejse, som jo så er Norge, hvor vi skal op i de her par dage og fiske og hygge os. Og jeg tror, det er et virkelig lækkert sted, vi skal hen, så det ser jeg virkelig frem til, og glæder mig også til at vise jer det. Og ellers så er der egentlig ikke så meget at sige herfra, altså andet end at velkommen her til YouTube-kanalen. Der er i forvejen en masse af jer, der følger med, men det skulle gerne blive lidt mere seriøst hen, og der skulle gerne komme lidt flere videoer her fra nu af, efter jeg nu har sat mig for, at nu skal det altså til at ske. Så jeg glæder mig til at tage lidt mere med ind i vores rejseunivers, hvor vi går lidt mere i dybden med tingene, og I får lov at se lidt mere, hvad det egentlig er, vi laver. Andet end kun små glimt fra de andre medier. Ligesom for eksempel nu, hvor man kan se her klokken 5:55 om aftenen, at der står jeg ved at pakke en gave ind til chefen, som jeg har købt, inden at vi skal afsted allerede i morgen tidlig klokken 7. Det er fandme tidligt egentlig. Vi skal også op og have trænet inden og alt muligt, så der er faktisk nok at se til. Men nok om det nu. Det var alt herfra lige nu. Tusind tak fordi I følger med, og jeg glæder mig til at vise jer meget mere. Ha' det godt indtil næste video.